er Klubcraft her, og vi spiller Chipmunk. Chipmunk i Minecraft. Her er jeg i gang med at bygge et lille bitte hus. Meget lille. Ej, du skal bygge et eller andet mega stort. Byg en zombie. Jeg skulle da en chipmunk for helvede. Jeg kan ikke bygge noget stort. Aha. Og inden I begynder at skrive det der, ej, hvad er det for noget program, I kan bruge til at ændre jeres stemmer, så det bliver sådan helt ligesom med Alvin og det der lort. Det er bare Movie Maker. Vi speeder bare lidt op. Det skulle da ikke sige for helvede. Ja, det skulle da dig, der gider at have sådan 2 milliarder kommentarer. Hvad er det for et program, I bruger? Hvad er det for et program, I bruger? Vi bruger sgu da bare Movie Maker, for helvede. Jo, det vil jeg faktisk godt have, fordi så er det flæsk. Ja, så skal du jo spille Slender. Ja, altså 10 subs, så spiller jeg Slender. 15, så spiller jeg. 20 subs, så spiller Emma Sofie. 25 spiller Emma Sofies veninde, som vi ikke har mødt endnu. Og så var det 30, så spiller William. Nej, 30, så spiller William. Jeg kan ofte sige. Nå, okay. Men altså... Det her, det er... Vi sad lidt og rode med nogle filer, da vi skulle lægge nogle... Da vi skulle rendere en video, så prøvede vi at speede lidt op i videoen, så lå vi fuldstændig ligesom chipmunks. Det var altså sjovt. Nå, jeg tror, vi var lige ved at dø af grin. Så vi besluttede, at vi ville lave en serie med det. Og vi spiller sådan noget... Mig og Thor, det vil så sige Carl Gustav, ikke? Ja, for Thor betyder det mig. Men for mig betyder det Thor. Ikke? Thor. Ja, og det er selvfølgelig den nordiske mytologigud Thor, jeg snakker med. Ja. Så det skal jeg altså helst ikke spørge mig om. Ja, det er mig. Ja, ham på den nordiske mytologi. Ham med hammeren. Kender ham sikkert. Han er faktisk rigtig nice, hvis I skulle spørge mig. Han kan alle mulige mega seje ting. Han kan flyve, han kan slå alle idioterne i hovedet med en kæmpe stor saks. Hele tiden. Så er det sjovt. Jeg skal prøve. Nej, det er selvfølgelig bare Thor fra min klasse. Jeg er... der kommer en superhero! Ej, det er sjovt. He's a superhero. Ja, vi har lige... I engelsk har vores engelsklærer, så har vi som superhelte. Så, ja. Derfor. Så er vi sådan lidt Thor. Thor, han er bare en superhelt. Ja, altså. Det er han faktisk også i virkeligheden. Til Redstone er han. I hvert fald. Nå ja. Og hvis I ikke har set videoen, så... Jeg skal altså lige se, hvad jeg skal lave Redstone, fordi jeg... Ja, Thor, han er... Hvis I ikke har set den video, hvor vi spørger om, hvad det er, han skal lave i Redstone, så, så vil vi bare sige til jer, please se den. Fordi Thor vil rigtig gerne vide, hvad det er, han skal lave i sin næste, fordi han freaker simpelthen helt ud, hvis han ikke ved, hvad det er, han skal lave. Og jeg har bygget... Jeg tror... Det er jo Thor. Ja. Og jeg bygger sådan en lille bitte bondegård. Og vi spørger så... Ja. Der vil være link til vores Twitter og Facebook. Og... Ved du? Nå, ja, det ved du. Og måske så laver vi en Skype, så måske kommer der også link til den. Det må I meget gerne sige, hvis I godt vil have, at vi skal have en Skype. Men altså, hvis vi får en Skype, så tager vi altså ikke imod opkald. Men jeg tror ikke, det bliver sådan noget, men helt ærligt, jeg håber. Hvis vi får en Skype, så vil vi helst ikke have, at I skal sidde og ringe til os. Og vi vil helst ikke have, at I ringer, ikke? Ikke? Du kommer sgu da ikke fra Jylland, eller? Nå, men prøv at høre. Min stemme er chipmunk-mærkelig. Ja, det skal... Hvis en stemme ikke er chipmunk-mærkelig, så er det fordi, der er et eller andet helt galt med jeres hørelse. Undskyld. Men ja. Ej, fuck, hvor er jeg dårlig. Vi slutter herfra. Gør det? Slutter vi? Hvad? Allerede? Ja. Hey, jeg har ikke engang fået lavet døren i huset endnu. Nå, okay, det er... Hvad? Thor? Skrev du? Nej, jeg optager det stadig. Godt bare, Thor han lige skulle på toilettet eller et eller andet så. Men jeg optager stadig. Det er Carl Gustav, den sejeste person i hele Danmark. Ej. Selvfølgelig er jeg sej. I er jo de sejeste i publikum. Så må I godt klappe. Altså, det må I godt. Og ja. Jeg tror så kom Thor sgu herned. Hvordan fanden i helvede kunne lige pludselig komme hjem til mig? Altså, jeg troede du sad hjemme hos dig selv. Hvad skete der? Ja, hvis man kan høre mig bare. Hvis I kan høre Thor i baggrunden, så er han lige pludselig kommet hjem til mig.
aner ikke, hvordan han gjorde, men altså. Nej, jeg tror ikke. Ja, Thor. Kæft, altså, vi har det sjovt her. Ej, men når jeg lige har fået lavet facaden her, så tror jeg lige, har lavet den her. Lige har fået lavet skelettet, altså de er udenpå, lige noget glas og vinduer. Ja, for satan, du sagde, du skulle være stort, så laver du sgu et stort hus. Kæft. Hvad fanden regner du mig for? Carl Gustav, det er sgu et langt navn, så skal det sgu også være et stort hus. Jeg er den svenske konge. Ja, jeg har været på stripbar. Ja, jo, jeg er den svenske konge. Jeg har været på stripbar, altså. Og guderne skal vide, det var sjovt. I skulle bare prøve det. Og nu kunne jeg være sådan helt alvorlig. Men det går sgu ikke med de chipmunks-stemmer, vi er i gang med at lave. Og hvis I spørger, hvor vi har dem fra, så er det faktisk ikke et program, vi bruger, som jeg allerede har sagt. Det er faktisk... det er faktisk så... Sådan er Thor faktisk. Sådan taler Thor. Ja, min stemme er faktisk. Det er en sandhed. Vi lyver aldrig. Måske en lille smule. Men det er ellers aldrig. Altså, men ham her stemme, ham kan godt stå her. Han taler om det computer. Ja, det er fordi, jeg er så nice, at man er nødt til at lave stemme. Altså, pigerne, de ville få et hjertestop, hvis de hørte min stemme i virkeligheden, ikke? Som vi kan i en af vores videoer. Så det er ikke en god idé for jer piger at se den video, ikke? Kun meget. Hvis I godt vil dø, så se den. Hvis I ikke vil dø, så lad være med at se den. Peace. Peace. Men skal jeg sgu lave det sidste vindue her, det bliver sgu et mørkt hus. Men vi laver lidt videre på det i næste episode af Chipmunk Kreativ. Farvel.